Det er ikke fredag, og han har kæmpet lidt med at få overført kræfterne. Han laver hjulspind og kører fra side til side og gør hvad han kan for at holde styr på sjæren. Og der er lige fra det sænger fra løbsløbene. Jeg ved ikke hvad Davids forbrydelse var. Det kan være, at det ikke har været en fartbøde. Han skal ud og køre mod Philippe Sohar, tror jeg det er, i venstre bane. I den lille Toyota Starlet. Jeg mener, det er en Starlet Glanza, han kører i, og Glanzaen det er jo en speciel japansk variant af Starleten, som har en særlig kraftig motor i. Men stadigvæk måltræk, og jeg ved ikke, jeg synes ikke rigtig, David fik varmet dækkene op der. Han lavede i hvert fald ikke meget røg. Men det bør ikke være til diskussion, at det er David, der skal først i mål her i sjæren. Wahrscheinlich Bremsstoff, der komprimiert wurde Kohlenstoff. Her kører de ind i stage. Og så fik start. Og det er en sat af, han er langt foran Philippe Sohar.